Og godmorgen og velkommen til denne årets næstsidste dag. Siger du med patos i stemmen? Ja. Godmorgen og velkommen. Det er højt tidligt omkring nytår. Cecilie, prøv lige at se det her billede. Ja. Denne dame, hvad tænker du? Dag der. Ja, dag der. Men så skal du bare se, hvad hun laver. Hun hedder Sandy, og hun er ved at sige... Nu skal man passe på med at dømme folk, man ikke kender, ikke? Men du var lige ved det. Hvad ville du have sagt? Jeg vil sige, hun var grænsen til at være sindssyg. Fordi Sandy, hun har Sandy Paws Pet Grooming Shop i Californien. Og hun har en hund, der hedder Cindy. Og Sandy! Den klipper hun i alskens former, farver og udsmykninger. Så det er den for eksempel til en kamel? Det her, det er poolhund Cindy som kamel. Er det så Sandy bagved kørt op i noget... Ja. Noget ægyptisk prinsessekostyme. Man skal jo ligesom, du ved, blive ja. Det er method acting, ikke? Godt, og hvad har... Jamen, det kan man... Altså, det er faktisk, hun har hanekam der, Cindy. Det er en kylling. Sandy så vel at tage nogle meget